Goddag, mit navn er Morten Falk, og jeg arbejder til daglig på restaurant Cadeau på Bornholm. Men i dag skal vi lave walisisk lammekrone med ansjos, oliven, vinaigrette og grillede grøntsager. Vi har timian og rosmarin. Vi skal bruge lidt ansjoser til at lave en vinaigrette sammen med sorte oliven og persille. Grøntsagerne, vi skal grille, er lidt rødløg, lidt peberfrugt og lidt squash og ciabattabrød til. Vi starter med vores lammekrone her, og det er vigtigt, at man får krydret kødet godt. Så jeg starter med at give det lidt salt og lidt peber. Så tager jeg lidt kødsnor her og binder det op med citrontimian og rosmarin. Og man kan lige starte med at dreje den rundt om fingeren her. Så kan man køre en lykke igennem og sætte den på første ben. Så kan man stramme den naturligt op selv. Så tager jeg urterne her og lægger oven på kronen. Og så ruller jeg urterne op på kødet. Og når lammet her så er rullet op, så befrier jeg den fra snoren og lægger den på fedtsiden ned på direkte varme, så vi kan få det her lammefedt godt sprødt. Mens lammet ligger her for direkte varme, så smider jeg lige en peberfrugt på herovre, og den skal have hård varme. Så bliver den helt sort, og så kan man pille skindet af. Mens det bliver grillet herinde, så vil jeg klargøre grøntsagerne. Squash, som jeg lige halverer her på langs, og så marinerer jeg det lige med lidt olivenolie og lidt salt. Og det samme gør jeg med rødløgene her. Imens lammet griller herovre, og peberfrugten er på grillen også, så tager vi lidt ansjoser og lidt sorte oliven og lidt af persillen her. Tag persillen og hak den fint. Og det samme med ansjoserne, dem hakker vi bare lidt grovere. Og oliven. Jeg giver den lige lidt citronsaft og lidt olivenolie. Og så får man den her lidt grove vinaigrette. Jeg har ikke tilsat noget salt, fordi ansjoserne i sig selv er salte, og det er olivenene også. Og det er ved at marinere de grillede grøntsager i. Lammet er ved at være klar herovre og blevet sprødt på fedtsiden. Og så lægger jeg den over på indirekte varme, og steger den færdig omkring 20 minutter. Peberfrugten er ved at blive sort her, og det sker der ingenting ved. Det er bare nemmere at pille skindet af så. Den lader jeg ligge på direkte varme, mens jeg griller mine grøntsager. Og jeg krydrer det med salt også. Så tager vi lige et par skiver brød her og vender med lidt af det her grøntsagsolie, og de ryger også herover på grillen. Nu er grøntsagerne klar til at blive vendt, og som man kan se, har de fået en flot degside. Og det samme gør jeg med løgene her. Grøntsagerne er ved at være klar her, og dem tager jeg af, så vi kan få skåret dem i lidt mindre stykker. Det er bare lidt nemmere at grille nogle store stykker grøntsager og skære dem ud bagefter, end at stå og fitte med 2 bitte små stykker squash. Så kan man lige skære bunden af løget her, så de falder ud i stykker. Og så marinerer vi grøntsagerne med en smule af vinaigretten her med oliven og ansjoserne. Lammet herovre er ved at være færdig, og vi tager det af og lader det trække, mens vi begynder at anrette grøntsagerne. Vi tager et par skiver brød og de her marinerede grøntsager. Og så løsner vi lige lammen for kødsnoren her, så vi kan skære nogle flotte skiver af det. Og befrier den lige for stegeurterne her. Og krydrer det igen med lidt salt og peber. Og så giver vi den lige lidt af vinaigretten her med ansjoser og oliven. Walisisk lammekrone med ansjos, oliven, vinaigrette og grillede grøntsager. Velbekomme.